Hej og velkommen til lørdagsbrunch. I dag vil jeg vise jer 3 af mine opskrifter på siregrød. Grød. Jeg er faktisk slet ikke til grød, men de her smager ligesom dessert, og hvem kan ikke lide dessert? Så jeg har tænkt mig at vise jer en chokoladesiregrød, jeg har tænkt mig at vise jer en vaniljesiregrød og en jordbærsiregrød. Og selvfølgelig så har vi også ugens smoothie, som hedder en booster. Følg med senere, når jeg viser jer, hvad det er for noget. Lad os komme i gang. Det var mine opskrifter på siregrød. Jeg ved, at der er tonsvis af dem derude, så hvis du har en, du synes, jeg skal prøve, så smid opskriften ned i kommentarfeltet, og så vil jeg helt sikkert prøve det af. I hvert fald, så skal vi også lige have ugens smoothie. Og det var jo den der booster, vi snakkede om. Og den er lavet med appelsiner og kiwi. Det er simpelthen det hele. Så vi går i gang. Start med at presse 3 appelsiner. Skræl derefter 4 kiwier. Put kiwierne i blenderen. Tilsæt appelsinsaften. Værsgo og blend.
Det var ugens smoothie. Hvis du ikke allerede abonnerer, så tryk lige på knappen, så er du nemlig sikret endnu en video igen på lørdag. Vi ses. Hej.